Hallo, vi filmer. Hej, og velkommen til Karate Boys. I dag laver vi vlog 2. Hvor vi sidder simpelthen og æder. Jeg er færdig. Det er nemlig noget, du ikke skulle. Du sidder og spiser pastasalat. Og Andreas er færdig på den grove her. Jeg kan lige slikke en rem på jer. Det gør man ikke på offentlig tv her. Det gør man ikke. Jeg hælder lige nogle skills. Vi hedder sammen som nogle dyr, det gør. Vi er sultne. Der er sådan nogle fucking små, den kan man ikke få ned i munden. Sådan der. Okay, YouTube. Nu skal vi lege russisk. Vi skal have russisk roulette. Der er bud og pil her. Okay. Hvad må jeg voldtage? Andreas, må jeg skyde eller ej? Andreas, må jeg skyde eller ej? Nej. Okay. Christian, må jeg skyde eller ej? Andreas, må jeg skyde eller ej? Ja. Okay. Gør det ondt? Nej. Må jeg stikke eller ej? Nej, vi tager en fodbold, og så må vi skyde ind i røven. Nej. Ej, skal vi ikke spille røvbæk? Jo. Røv. Okay, nu skal vi også lige sidde ved kameraet her, ikke? Ja, hej. How animals eat the food. I kan bare se der. Så han spiser dyr, sgu. Sæt det dog tilbage, mand. Kom nu ind i kamera, drengen. Ja. Andreas, kom nu. Ja, nu er du i hvert fald også med i en kamera. Ej, ved du hvad, nu tager jeg det med hånden. Kom så, det er dyr. Det er fandme koldt. Jeg øver mig på røv. Hvad skal vi ramme? Vi skal ramme over det gang. På hvad? Hvor er der for det? Der. Hvor ligger på den? Du er ikke på det der. Alle de folk, de skulle da flade. Nej, der er en der. Lige der. Så er det færdigt. Det er jeg ikke. Han får vi også lige lov til. Her, Andrea! Andrea! Er den god? Kommer du, Christian? Så. Er Christian også færdig. Så går vi herned. Skal vi ikke bare sige, at man skal... Hvor er skrutsjebanen? Nej, eller jeg kender også noget andet. Det er sådan noget, hvor... Prøv at se her. Vi tager så en her, ikke? Og så skal man ramme den. Ja, og så sætter vi den op på en af målene. Men det gælder ikke, hvis Er man... det da et mål? Det er hjemmelavet mål, det kan Ja, det er det. Men hvis man rammer målet, og den falder ned, så tæller det ikke. Man skal ramme den direkte. Hvor skyder det fuck, der er mange fluer, eller fanden er det? Det skyder bare herfra. Du kan se, der er sådan noget jordagtigt noget. Okay. Ej, der er sådan en filmer. Ja, Det er langt væk. men jeg skal jo egentlig også skyde. Du skal også skyde, Ja. så holder jeg den. Kom så. Ja, den ramte så over. Så er det dig, Christian. Ej, jeg kan sgu ikke ramme den. Og mig og Christian, vi har begge to taget Converse på i dag. Ja. Min de bare sådan hans. Der er ingen af dem der to, der er talent til fodbold. Jeg er sgu da bedre end dig. Nej. Jeg lavede tilskud, Hvor lang tid er du gået til fodbold? 7 år. Det har mig og Christian også. Ja, det var så elendigt. Her, Andreas. Det er Andreas. Ja. Jamen, jeg skal lige skydes ind. Jeg skal lige indstilles. Jeg tror, jeg siger, at jeg skal komme Converse med, så det er meget bedre. Nej, fuck, man. Fuck, du